Ja, og her der har vi Kasper Greve, elitespiller, Roskilde Golfklub. Handicap meget lavt. Det vil jeg også se her lige om lidt. Kasper han har fundet så et rigtig godt leje på det her på 5 her. Og hvis I er i tvivl, så er den simpelthen plukt. Den ligger i sit eget nedslagsmærke. Men Kasper han vil lige vise, måske forklare lidt, vi ved det ikke. Jeg vil give en lille instruktion på, hvordan jeg vil slå slaget. Ja. Og hvordan jeg vil forsøge at få den tættest på hullet. Ja. Jeg vil starte med en prøvesving, hvor jeg sørger for at have et godt stejl sving på den. Yes. Hvad tænker du om flaget her, der står lige herinde på den anden side? Er det aktuelt for dig? Ja, det er fint. Jeg har godt at løbe på derinde af. Ja, ambitionen det er at slå den tæt på. Det er at komme ind og få min par. Ja, det kan jeg godt lide. Så det vil vi prøve nu. Jamen, you give it a go. Ja. Og som I kan se, kan jeg sagtens få min par derfra. Okay. Tak for det, Kasper. Det var en fornøjelse. Det var så det.